Hej med dig! Du er så ven på Troldspejlet. I dag skal vi snakke om science fiction. Science fiction startede på bøger. Forfattere har gennem historien skrevet bøger om UFO'er, rumvæsener, andre planeter og månerejser. Den moderne science fiction grundlægger hed Jules Verne, som har skrevet Around the World at 80 Days. Den første sci-fi film, der blev lavet, var Voyage dans la Lune, A Trip to the Moon fra 1902. Den var i sort-hvid og varede kun i 14 minutter. Den var den tids største hit. The shell is in position ready to receive the travelers. The officer gives the signal. The gun is fired. Hvis man så kigger på for eksempel Inception fra 2010, kan man tydeligt se forskellen på dengang og nu. For eksempel i Inception, den er i farver, har HD kvalitet og varer 148 minutter. De fleste science fiction film handler for det meste om en fremtidsverden, som er meget mere teknologisk end vores. Bøger og film handler for det meste om robotter, rumvæsener, UFO'er og alle de andre ting. De mest kendte science fiction film er Rumrejsen til 2001, som er lavet i 1968. Star Wars, som er lavet i 1977 til 2003, og Star Trek, som er lavet i 1966 til 2009. I sci-fi-genren er der nogle begreber, der ofte bliver brugt. Sci-fi foregår ofte i fremtiden, men ikke altid. Men selvom sci-fi-filmen foregår i fremtiden, handler den decideret ikke om fremtiden. Sci-fi er som regel et forsøg på at forstå nutiden. Der er en række elementer, som optræder i mange science fiction historier, men sjældent i andre genrer. Herunder robotter, mutanter som telepater, rumvæsener, rumskibe. Det som adskiller science fiction fra fantasy er, at science fiction er mere realistisk. For eksempel i fantasy finder du drager, orker, elvere, magikere og alt sådan noget. Og i science fiction er det mere sådan det er frem i tiden, mere teknologisk end vores. Men vi mangler jo bare at indhente det. Så for eksempel i Jurassic Park, hvor der er sådan, de graver de der skeletter op, og så har de fundet en myg, en gammel myg, en gammel myg, en meget gammel myg, sådan i noget rav nede under jorden, som er blevet mast, sådan, og så finder de det, og så er det, hvad det hedder, så hedder det en gensplejsning, hvor der er sådan, de tager det, og så og så bum, så er der sgu dinoer, der er. Inden for sci-fi er der to grundlæggende veje at vælge. Først er der utopierne, som tror på den skønne fremtid, hvor teknologien kun har hjulpet os af vores problemer. For eksempel, der er ingen overbefolkning, ingen krige, ingen sult, ingen død, ingen nød og elendighed. Og på den anden side har vi så dystopierne, som er den uhyggelige fremtid, hvor teknikken ikke har hjulpet os. Hvor den tværtimod har givet os fascistiske regimer, hvor mennesker har fået et tal i stedet for et navn, hvor vi bor i små kupper og spiser tubemad, hvor mand ingen frihed har. Alt er kontrolleret eller styret. Dette har påvirket menneskeheden med, at de ikke ved, hvilken vej de skal tro på. Dette har skabt frygt på global. Okay. Science fiction er også en what-if-historie. Det vil sige, at de stiller spørgsmål, hvad nu hvis? For eksempel, Jurassic Park er en what-if, fordi de viser os, hvad der vil ske, hvis vi gensplejser dinosaurer. Science fiction er ikke kun på film. Man kan også få comic books med science fiction historier i. For eksempel, der er lavet en Star Wars comic book, der fortæller om historien videre fra hvor filmen sluttede. Elementerne af science fiction spiller en stor rolle inden for superheltegenren. Hvor mange helte enten lader sig understøtte af avanceret teknologi,
eller har opnået deres kræfter gennem fejlslagne videnskabelige eksperimenter. Serier som Superman og Fantastic Four inddrager rejsen i rummet og andre dimensioner og frem og tilbage i tiden som typisk science fiction elementer. Fankulturen i denne genre er rigtig stor. De fleste fans mødes over hele verden for at diskutere om deres yndlings science fiction film eller bog. De store hardcore fans klæder sig ofte ud som deres yndlingsperson. Efter konferencerne skriver fansene bøger og blade til hinanden, så de kan følge med i, hvad der sker. Man kan også finde spil med science fiction genren. Det er for det meste spil, der er lavet over en science fiction film. Men der er også spil, som ikke kommer fra film, f.eks. Kingdom Hearts og Tekken. Tak for i dag. Det var bare et super kodylt afsnit. Der kommer sikkert ikke flere afsnit for os. Det var det sidste.